Jeg valgte at tage en MBA på Aalborg Universitet, primært egentlig fordi, at det var akkrediteret. Jeg har arbejdet i udlandet, og kommer nok til at arbejde i udlandet igen i fremtiden. Så derfor er det vigtigt for mig, at det er en, der har det her stempel, som er akkrediteret, og virksomheder i udlandet også kan forstå, hvad det er.